Hej, mit navn er Torsten Ringberg. Jeg er professor på marketing på, her på CBS. Jeg kom hertil i 2009. Per Østegård Jacobsen, jeg er ekstern lektor og projektleder på Big Data-projektet fra Rio til Roskilde. Og vi vil gerne præsentere vores kursus. Ja, som er strategisk brug af Big Data. I de her tider taler alle virksomhederne om Big Data. Hvad er Big Data egentlig for en størrelse? Det sætter vi fokus på på det her kursus. Rigtig mange virksomheder tror, at big data udelukkende handler om teknologi. det er ikke helt rigtigt, vel, Thorsten? Nej, det er det ikke. Det handler om meget, meget mere. Teknologi i sig selv, det er jo et meningsløst, kan man godt sige. Det skal jo bruges af nogen, og derfor skal der en mind ind over, det vil sige et mindset. Og den måde, vi tænker big data på, det har, det har stor indflydelse på den måde, vi anvender det på. Og det er det, vi begynder at fokusere på på det her kursus. Vi starter kurset med at definere begrebet big data. Men inden da, så ser vi også på de data, som virksomhederne allerede har og måske ikke bruger. En bekymring kan være, at man faktisk i mange virksomheder ikke evner at bruge de allerede eksisterende data. Big data indeholder jo også andre typer data end de strukturerede. Det er de ustrukturerede. De ustrukturerede det er dem, som er mere svære at måle og svære at putte ned i et Excel-ark. Det kan være temperatur og hvordan folk bevæger sig. Det kan være sentimentanalyse på social media. Dem lægger vi så sammen med strukturerede data, og det giver nogle helt nye forståelser af kundernes adfærd og deres ønsker. Det, der er også er vigtigt at se på, det er selvfølgelig moral og etik, og ikke mindst den nye persondataforordning, som træder i kraft 2018 øh, i EU. Og det, I tager med hjem fra kurset, det er en masse værktøjer, som I kan bruge til at introducere big data i organisationen med. Og herunder er et mindset-test, der gør, at I bliver opmærksomme på, hvordan I tænker. Øh, Big Data i forhold til interaktionen med jeres kunder. Og det er ret vigtigt, fordi forskellige managers har faktisk forskellige måder at tænke den interaktion på, og den harmonerer heller ikke altid med den måde, firmaet gør det på. Og det er ofte en øjeåbner for vores deltagere, at de kan begynde at se, hvorfor der måske ikke er harmoni i forhold til, hvordan de tænker Big Data i organisationen. Når du nu brænder for at få mere information om vores kursus, så gå blot ind på vores hjemmeside, sommerskole.dk, og få mere information. Vi glæder os til at se dig til sommer.